Mit navn er Arne Ree, og jeg er lige blevet færdig med en diplomuddannelse i erhvervspædagogik, og vi afsluttede faktisk for en uge siden med et okay resultat, når vi selv skal sige det. I det daglige så underviser jeg primært 5 dages efteruddannelse, og det er lastbilchauffører, som skal ind hver 5. år. Så har jeg også en del med kørekortholden at gøre. Det er en lidt længere uddannelse end de 5 dage. Jeg tænkte jo, da vi fik beskeden på, nu var det tvungen, vi skulle igennem den her 3-årige uddannelse, at det bliver da noget forfærdeligt noget. Fordi vi sammenligner det jo med gammeldags pædagogik, det er jo det, vi associerer med her. Men der må jeg nok sige, der blev vi væsentligt klogere gennem de 3 år her. Det har været et utroligt spændende forløb med meget, meget engagerede lærere hele vejen igennem. Det oversteger langt mine forventninger til. Det erkender jeg blankt i dag. Nu har vi haft begreber som habitus, og vi har haft transfer i undervisningen. Og det gør jo, at vi ser på det på en anden måde i dag. Altså nu prøver vi virkelig at kigge hver enkelt kursist ud og sige, hvordan kan vi inddrage ham, hvordan kan vi gøre ham interesseret i det her. Jeg står noget stærkere i dag i undervisningssituationer, end jeg nogensinde har gjort. Det er helt sikkert. De fleste af os har jo måske haft noget med i vores rygsæk, som vi egentlig har brugt ubevidst. Vi har ikke vidst, hvad det hed eller noget. Vi har egentlig bare kørt det af som en vane, vi har, der ligger om i vores egen habitus. Og det gør så efter den her endte eksamen, at nu må vi nok sige, at vi står væsentligt bedre rustet. Vi kan sætte ord på mange flere ting, og vi kan se meget større sammenhængen mellem undervisning, mellem kursister. Så det har virkelig løftet os, det er helt sikkert.